Det er ikke de fremmede gloser. Det er ikke en vanskelig udtale. Nej, det er ikke det, der er udfordringen. Det er nok, at man bliver lidt træt i hænderne til at starte med. Stine Kondrup er en af de nysgerrige, der har meldt sig til et af Tegnstuens gratis introkurser. Hun surfede lidt på nettet. Og så fandt jeg det her Street Signers og kom den vej igennem ind til Tegnstuen. Og sad lidt derhjemme og øvede på alfabetet og tallene. Bag firmaet Tegnstuen står stifterne Mette Bertelsen og Torsten Gule, samt undervisningskonsulent Stephanie Kappel. Interessen er faktisk rigtig stor. Der er mange, der har studiekammerater, der er døve, eller kollegaer på arbejdspladsen, der er døve, familie, pårørende, eller folk, der bare er nysgerrige. Som for eksempel Stine Kondrup. Jeg har lært spansk, og der bruger man meget kroppens gestusser. Og så synes jeg bare, ja, det lyder spændende. Tegnstuen tilbyder forskellige kurser tilpasset kundernes behov. Her har vi aftenskolekursus, og der er alle lige. Men hvis vi snakker om virksomheder for eksempel, så laver vi kurser efter virksomhedens ønsker. Andrea Engholm arbejder som tjener, og hun vil gerne kunne yde døve gæster en god service. Tegnstuens introkursus var derfor lige noget for hende. Det synes jeg er en rigtig god idé. Så det med lige at kunne få en idé om, hvad det er, inden man melder sig til det. Det har også bare givet mig endnu mere lyst til at lære det nu. For Antonia Kløvedal, der planlægger at uddanne sig til tegnsprogstolk, er tegnsprog et unikt kommunikationsredskab. Altså man kan kommunikere på helt andre niveauer, kan man sige, om folk, man ellers ikke ville kommunikere med. Og så tror jeg, at man i det hele taget bare får sin mimik mere med, som det også blev snakket om. Det synes jeg er fascinerende og sjovt. Stephanie Kappel er kursusansvarlig hos Tegnstuen. Hvis man melder sig på hold 1 for nybegyndere, er e-learning en del af undervisningsmaterialet. Efter hver time lægger Stephanie en video på nettet. Så får de en kursusblok, og så kan de gå ind og øve og aflæse de her videoer, og så til næste gang repeterer vi. Oven på aftenens introkursus har Andrea Engholm fået blod på tanden. Det virker meget mere let tilgængeligt at lære tegnsprog, fordi at tegnene, som vi kender dem i forvejen, og finde ud af, at vi faktisk kender 20.000 tegn. Det synes jeg var ret imponerende.